Jysk Emblemfabrik AS er en virksomhed med årelange traditioner inden for fremstilling af emblemer, sportspræmier, navneskilte, soldaterartikler samt reklameartikler og merchandise. En veletableret dansk familieejet produktionsvirksomhed med kunder over hele landet, Skandinavien samt dele af Europa. Virksomheden fremstiller til store dele af dansk erhvervsliv, sports- og foreningslivet samt til den private forbruger. På Jysk Emblemfabriks webshop www.jef.dk kan virksomhedens kunder med få klik købe et stort udvalg af virksomhedens mange produkter. Virksomheden beskæftiger i dag 10 medarbejdere i salgsafdelingen, som dagligt håndterer og servicerer virksomhedens mange kunder. Produktionen startede i 1886. Oprindeligt som en håndværksvirksomhed med rødder inden for guld- og sølvsmedefaget. Firmaet er drevet gennem 4 generationer og altid med store ambitioner og fokus på kvalitet og god service. Igennem 125 år har Jysk Emblemfabrik udviklet sig fra at være en lille håndværksvirksomhed til i dag at beskæftige 30 ansatte på fabrikken i Malling, syd for Aarhus. Produktionen er hovedsageligt beskæftiget med montering, forædling af halvfabrikata samt lagerstyring. Erfaringen og fokus på kvalitet er gået i arv. Alle produkter er underlagt en gennemgribende kvalitetskontrol, inden de sendes fra virksomheden. I dag er produktionen på fabrikken i Malling og importen af varer fra hele verden stadig stigende. Et tæt og langvarigt samarbejde med leverandører udvalgt med største omhu sikrer den samme høje kvalitet og hurtige levering, som kendetegner Jysk Emblemfabrik. Jysk Emblemfabrik er under stadig udvikling. Lad dig inspirere hos Jysk Emblemfabrik. Med god rådgivning finder vi det rette til dig.